Og efter den islandske nationalmelodi er det så gæstens tur til at holde sin tale til sin værtinde. Deres Majestæt, Deres kongelige højheder, statsminister, Folketingets formand, ministre, excellenser, mine damer og herrer. Jeg bringer jer en hilsen fra Island og islændingerne. Meget har ændret sig, siden mine forgængere i embedet som Islands præsident i sin tid var på officielt besøg i Danmark. De blev alle født, da Island var et kongerige, og forbindelserne til det danske kongerige tættere end nu. København var Islands hovedstad frem til sidste århundrede, og det vigtigste centrum for handel og højere uddannelse. Praktiske uddannelser i Island havde også i vid udstrækning rødder i Danmark, og det samme gjaldt hverdagskulturen. I mange hjem læste man danske blade, og jeg kan huske ældre, der brugte danske ord som fortov og stakket. I dag forstår den unge generation sikkert ikke, hvad det ord betyder. Nu taler vi om gangstet og grindverk. De danske blade har måttet vige for andre former for underholdning. Jeg var sandsynligvis selv blandt de sidste børn på Island, som spændt ventede på det nye Anders Andblad på dansk. Og dansk er ikke længere det første fremmedsprog, som islændinge lærer i skolen. København er ikke længere vores vigtigste forbindelse til omverdenen. Forbindelserne er således blevet mindre på en række områder. Men røddene er stærke, og vores interesse for Danmark er stadig ægte og oprigtig. For danskernes historie og samtid er nemlig spændende, begivenhedsrig og på mange måder forbilledrig. Lad os begynde med historien. I den nye både særdeles lærerige og underholdende bog om danskerne og deres dybe rødder i egen historie og eget land, de dybeste rødder, minder Deres Majestæt om nødvendigheden af, at erindringen om den forgangne tid formidles, så det bliver spændende og sjovt. I dag er den visuelle metode den mest sandsynlige til at fange opmærksomheden hos de mange. Om det vidner for eksempel de danske tv-serier, som har slået igennem på Island, Matador, Krøniken og den omdiskuterede serie 1864. Historien er nemlig levende, som Deres Majestæt med rette udtrykte det i bogen om danskernes rødder. Den er et magtfuldt våben i samfundsdebatten for tiden. I sin tid brugte islændingene historien i deres kamp for selvstændighed. Man må sige det, som det er, at danskerne ikke altid kom godt ud af den udlægning af historien. I dag ser folk historien i et andet lys. Både eksperterne og befolkningen som helhed. De fleste er klar over, at frontlinjerne i det 19. århundredes Island ikke udelukkende var trukket mellem islandske patrioter og det danske magtsystem. Frisindens vinde blev båret til Island fra Danmark og andre steder i Europa, og konservative bønder og embedsmænd var modstandere af, at jævne folk fik flere rettigheder. Man anerkender ligeledes i dag, i begge lande, at de to rigers adskillelse under 2. verdenskrig forståelig nok var skyld i sårede følelser her i Danmark. Særligt for Christian den 10., Deres Majestæts farfar. På samme måde ville Sveinn Björnsson, vores første præsident, uden tvivl have valgt at lade etableringen af republikken vente til efter krigens slutning. Men man kan vist ikke sige, at danskerne ønskede at gøre gengæld. Nej, islændinge husker tydeligt danskernes enestående og ædle gerning, da I udleverede
islandske håndskrifter til oss fra den arnamagnæanske håndskriftsamling og det kongelige bibliotek. De overrakte oss disse skrifter, som på mange måter er kernen, ja, det helt sentrale i islendingernes kulturarv. Til gengæld regner vi det til vores fordel, at vi altid har bevaret det danske sprog. Den islandske krønikeskriver Snorri Sturluson skrev om konger, der har hersket i Norden og talt det danske sprog, dansk tunge. Islendingernes og danskeres samarbejde og venskap vil stadig komme begge riger til gode i det nye århundrede. Jeg lagde mærke til, at ordet danskhed i det forgangne år blev valgt som årets ord her i Danmark. Sidste år valgte Danmarks befolkning på lignende måde en række ledetråde for fremtiden i en Danmarks kanon. Her skal først og fremmest nævnes lighed og frisind, frihed for ord og ånd, tolerance og velfærdssamfundet. For ikke at glemme begrebet hygge, som vi ganske vist ikke har et islandsk ord for, men vi ved alligevel godt, hvad danskerne mener med det. Jeg tillader mig også at henvise til dronning Ingrid, deres majestæts mor, som anså det for meget dansk at trække på skuldrene og med et smil på læben sige, det går nok. Igen ved vi islændinge udmærket, hvad det menes, men her har vi en oversættelse på rede hånd, som forresten er påvirket af dansk. Dette rettast. Islændingene forstår. Det er sandsynligvis mere end noget andet de fælles værdier og idealer, som bedst forklarer den nære forbindelse, som stadig består mellem de to riger, Island og Danmark. Til trods for at det formelle statsforbund hører historien til. Og landenes forbindelse er stadig tæt, hvad de mange repræsentanter for islandsk erhvervsliv, som følger mig i dette besøg, kan vidne om. Dertil kommer, at Island er det eneste land uden for det danske rige, hvor dansk er obligatorisk fag i skolen. Og det er stadig sådan, at der bor flere islændinge i Danmark end i andre fremmede lande. Jeg nævnte tidligere det populære fjernsynsprogrammer, men vil tilføje Borgen. På grund af den serie havde jeg tidligere i dag en følelse af at kunne veje rundt i lokalerne på Christiansborg. Og til sidst må den gensidige interesse for landenes litteratur nævnes, gammel som ny, som blandt andet kom til udtryk ved den komplette udgave af den islandske forfatter Einar Már Guðmundssons værker. Det var også en stor glæde for mig tidligere i dag at overrække 700 eksemplarer af islændingersagerne i den nye danske oversættelse, som er tiltænkt biblioteker, en gave fra det islandske folk med støtte fra bærende dele af islandsk erhvervsliv. Ja, vi har vores dybe rødder sammen og hver for sig, islændinge og danskere. Vi kan se fremad med optimisme, to nationer med selvtillid, og som mindst af alt har brug for mistro og frygt. Nationer, som tør udvikle sig, tage form og forandres i en ny verden, og samtidig forsvare sin historiske kulturarv og alle sine borgeres grundlæggende rettigheder. Jeg vil bede alle tilstedeværende om at rejse sig og løfte deres glas til ære for hendes majestæt, dronning Margrethe. Skål! Skål!